Danmark har en rig og dejlig natur med gamle skove og smukke kyster, der giver os nogle helt særlige oplevelser. Det skal vi have mere af. Noget af Danmarks natur har det godt, men meget har det skidt, og noget er ligefrem truet. Så naturen har brug for hjælp. Og nu har den fået en masterplan. Naturplan Danmark. Planen går blandt andet ud på at skabe et nyt Danmarkskort. Og det skal være grønt. I dag har kortet mange små grønne pletter. Det er ikke godt for naturen. Den skal have plads at boltre sig på. Vi vil nu forbinde de små pletter, så de hænger sammen, og naturen kan trives og blive større. Vi får et grønnere Danmarkskort med nye grønne veje. Planen vil også standse tilbagegangen i den danske natur, så vi får flere vilde planter og dyr. Vores skove skal være vildere, og vores særlige natur skal beskyttes bedre, også ude i havet, hvor vi skal passe bedre på vores sten- og boblerev. Planen vil forbyde sprøjtning af særligt beskyttet natur. Et beskyttet naturområde, der samlet er større end Fyn, vil blive sprøjtefrit. Og hvis man overtræder miljøreglerne, skal man fremover kunne få langt større bøder. Med planen vinder alle. Både naturen og os, der bor omkring den. For grønt er godt for øjet, for ørerne og for kroppen.